Ja. Ja, det er det godt nok. Den er jo bedre end mit. Det er fordi, at jeg har lavet det der med, at jeg har små læg. Jeg synes, jeg har små læg. Ja, så vi skal have en mere robust. Han ligger syg derhjemme, og han finder alligevel tid til lige at finde. Den her med syg. Vi skal have mere robust mekanik. Nå. Det var nice. Så okay. Den tager bare en halv minut. Lidt et halvt minut fra start. Okay, ja, det er sådan, det ligner den når til linjen, at det kommer frem. Det er godt. Det er godt, den er. Det var det weekend. Er lige med? Det er One Direct til dem, det var. Ja, det er One Direct. Det kan godt ske. Ja, jeg tror, vi skal have et eller andet, så baghjulet kører mere bagud. Eller ikke baghjulet, det andet Jeg hjul. ved ikke, det er mekanisk begrænset, det er, for det burde køre bag. Det var sådan, det kan. Jeg ved ikke, om det er mere en tør batteri. Og vi skal faktisk huske at lade den op en gang imellem. Det er rigtigt. Fordi vi ved jo ikke, hvornår vi tester, og det bare ikke. Jeg har lavet det op en gang derhjemme. Ja. Okay, jeg synes, du skal prøve at bare, i stedet for her, så prøv at slet de der to helt, og bare skrive nu. Det er Ja, nej, helt også mit. Ej, det er vores, de dem begge to har det. Ja. Hvad er det? Skal det over på? Og højere hjul, så er vi forbi det der. Det er sådan... Vi skal have noget sådan, vi kan have et lavt tyngdepunkt, men have al mekanikken højt op. Vi skal bare have den tungeste vægt til at være lav. Det er gang passe det der. Ja. Okay, så prøv at sætte den tilbage til det, du var før. Wow. Så vi sætter den til hvis... Nu tager vi bare hele den her vej, tænker jeg. Okay, så hvis output størrelse, så vil base speed til 0. Jeg tror, der sætter vi jo... Den burde egentlig være køre hurtigere nu, fordi vi ændrede gainsene. Men han kører også lidt hurtigere. Den kører lidt hurtigere, men ikke Men jeg tror, hvis... Okay, mere hurtigt. Ja. Men det kan godt være, at vi skal have en speed-funktion. Ja. Det ser også sejt ud at prøve at lave den der to-gårdklampen der. Ja. Så skal man også tænke lidt. Altså, okay. De er seje. Det er den fede latex. Ja. Og så prøv lige at... Vi vælger den form, der er så fed sted at forme. Ja, det var faktisk det eneste. Det var, okay, den er rigtig den nu. Så nu speeder den over det, altså det er mega sejt ud. Ja. Vi burde så kunne se to værdier, der er virkelig oppe. Ja, tiden på. 3 minutter og 20 sekunder. Det er så faktisk ret hurtigt, ja, der er en gruppe der. Ja, men de har jo kørt både op og ned. Ja? Det her, det er kun deroppe fra. Det er pænt hurtigt, den anden gruppe. Nå, er den anden gruppe? Ja. Det er basically dobbelt så hurtigt, som vi har. Ja. Det vil jo nogen jo mene var forkert. Okay, prøv at stoppe. Så synes jeg, du skal gå ind i det samme, som du præparerer til allersidst. Men vi har også nogle meget langsomme sving.